Der er rigtig mange seværdigheder inde på selve Christiania, blandt andet Nemoland, Kvindesmedien, Christiania Bikes og den grønne genbrugshal. Nemoland er en park med en stor scene. I Nemoland er det også tilladt at ryge hash, men det er dog ikke tilladt at tage hårde stoffer, hvilket jo også er i traditionens tro på Christiania. Kvindesmedien er et smedefirma, hvor der udelukkende arbejder kvinder. Hos Kvindesmedien er der ikke ansat en chef, og det vil sige, at alle er med til at bestemme. Loppen er det lokale spisested på Christiania, og mange mennesker kommer udefra bare for at spise der. Den grønne genbrugshal er Christianias lokale byggemarked, som ejes af Christianias fælleskasse. Den grå hal er en koncertsal, der ligger på Christiania. Kunstnere, der blandt andet har optrådt på Christiania i den grå hal, er Bob Dylan, D.A.D., Red Hot Chili Peppers og Metallica. Den grå hal er opført i 1891 som ridehal. Bygningen blev i 2007 fredet. Desuden bor den kendte sanger Louis Graham også på Christiania, så hvis man vil, kan man se hans hus.